Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, som I kan se, er det ark. Og jeg ved, jeg har ikke planlagt noget i dag. Men... I dag har jeg ikke planlagt, hvad vi skulle. Men jeg døde som sidst. Hvad er det? Men jeg har ændret noget i min seriens. Hvis I kigger herover. Prøv at se. Er det ikke bedre? Det håber jeg. Så kan se min James. Hvad er det vel? Det er du snart. Var det der fik et level? Nej. Nå, kig væk, hvis I ikke gider at se den her reklame. Jeg hader reklamer. Jeg hader reklamer. Kom nu! Så er vi min skønne jærklæm. Ja, endelig nu. Kan lige se noget? Jamen, hvad det er, jeg har lavet på? Noget dragon training. Okay. Here we go. Ja, tak. Lige hvad jeg vil have. Hvor er sådan en bad? Eller hvad nu hedder? Det er så godt. Jamen, jeg glæder mig også. Ja, du har fået et level. Endelig. For jeg altså også liv kan få. Så er det bedt. Den stemme. Så det er speedy damage. Det var lige de ting, vi kiggede. Jeg tror, vi starter ud med kiggen. Ja, det ved jeg. Det kan godt forstå. Nå. Hvor meget kød har den lige der? Ja, ret meget. Jeg var ude og farme lidt noget kød. Vi skal også bruge rund kød til at lave narkotik, og narkotik til at lave shrinkeros og shrinkeros til at bedøve dyr, så vi kan tømme dem. Okay. Vi har... Tame hedder bare... Prøv at se. I kan læse den dernede, der står 10 gange taming boost. Og jeg har en mere. Den kostede 10 sådan noget guld der. Det her, det er 3 gange taming boost. Men det her, det er 10 gange. Kan I se, hvor meget det står helt nederst. Der, hvor der står med guld, så står der creates for 3 gange taming boost. Alt det der gule. Så er det eller noget bla bla for 3 gange. Og så den her 10 gange. Gennem. Det er det kommet til at... Lund kommer lige til at være sygt høj. Jeg kæmmer den sygt, fordi jeg er sygt. Men nu jeg har vi løbet tør for Trank Arrows, fordi jeg har været død mange gange. Efter den der video kommer ud, så laver jeg en mere. Hvis jeg kan nå det.
Jeg tænker, i dag skal vi tage ud i min. Der var en syg rejse sammen med vores guanadon. Det var så sygt. Vi mødte så mange raptors og dyr. Og vi dræbte dem. Det var noget med sådan 21 eller sådan noget. Oh, det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Kan du lave alt vores? Det er det, vores. Farm. Nej, nu. Prøv at høre. Jeg skulle vise jer, hvor meget den koster. Der. Så I kigger der. Prøv at høre. Der. Jeg har nul af det, fordi hvis jeg ser, prøv at høre, hvordan jeg får det. Da jeg kan få en reklame, og så kan jeg få to. Så ser jeg en reklame, og så kan jeg, så godt, så skal der gå 15 minutter. Så skal jeg se en reklame mere, så får jeg to. Den her går. Jeg tror, det var det der. Ja. Den her, den giver 10 gange mere help. Den er god. Den er så god. Jeg mener, det er ikke løg. Den spike coiler, den giver sådan, at vores tames, de har mere stamina. Man kan se dem i kortet, hvor de er. Og prøv lige, fordi den her, hvad er det den her? Ja, den her speed. Den er mere speed, den skal jeg give til mig. Til hvis jeg nogensinde får råd til den, så giver jeg den til min tyrannosaurus, når jeg tæmmer en mere. Men jeg har bare ikke haft tid til det. Og jeg gider ikke at bruge min hus. Det tager alt for lang tid at tæmme en. Jeg ved ikke, hvad vi skal lave. Den jeg gider på 23, jeg ligger på. Hvis det var, jeg skulle dræbe 20 dodos, ja, jeg gad godt at lave den. Men, ja, yeah. Jeg spurgte den her. Jeg vil gerne lige se, hvor exploding nåden er. Please, den ikke er så langt væk. What the heck? Den er jo ordentligt langt væk. Den får jeg jo aldrig fat på. Oh! Oh. Det er vores æggelægger. Mamma, har du? Du? Ja, du har mamma. Det her er vores huske. Det her. Det på den der. Kom nu. Rådhund. Rådne. Sådan. Jeg gider ikke alligevel at klare det. Skal vi gå ud? Ja. Sidste video, det der trælse, jeg havde som sådan et sarko. Jeg parkerer den lige. Den var der hos min store dino. Hos Diego, den bruger jeg aldrig. Den er sygt fed alt det der, men jeg var aldrig ud med den. Den er sygt stærk. Men altså, det er så også en Stegosaurus. Skal lige. De her guldrødder, de er bedre end kød næsten. Det er så også næsten. Fordi, ved I hvor. Det giver 20 mad. Det er 20 og 10 vand. Og jeg har 53 af dem lige nu. Jeg har min egen farm med dem. Så det er da noget sygt vigtigt. Oh, ja tak! Den har givet mig noget. Vent til de andre også. Nej, det har de. Der. Og det her, det er bare min bærfarm. Jeg mangler nogle prutter. Altså noget lort. Ja, til at gøre sådan, det går. Vores patchy. Ja, jeg skal tage op på det, så jeg skal love det for. Nej.
jeg er bedre i video. Det ved de her ikke. Jeg synes, det er lige godt. Men lad os prøve den her video resten af videoen, Sonja. Og lille lækse. Og det var det, vi skulle. Så skal vi gå herhen og lave noget mere end at cut eggs. Bum, skal du bum bum. Okay. Lad os give dig noget mere poop. Nej, hvad? Hvad? Dusty essence used for enchantment. It's not coarse, it's not rough, and it's not irritable. Hvad der stod? Jeg forstod en gang. Hvad der stod? Jeg forstod ikke, hvad der stod. De er så glidige, hvis I kommer, hvis I hører sådan nogle glidige, sådan noget, jeg ved ikke, hvad det er. Nå, det var min smithy. Jeg har kun ting, som jeg kan lave herinde. Jeg kan ikke lave sædder herinde. Jeg har ikke brug for nogen sædder. Jeg har tænkt på. Jeg synes, vi snart skal tænde noget, altså. Det er fordi, prøv at høre, der står 11 teams ud af 40. Hvis vi når op til de 40 teams, så kan vi begynde at stræbe simpelthen min dårligste op til min bedste dino. Det er i hvert fald alle mine dårlige. Så den der, når jeg har 40, så den der i hvert fald. Så var min egentlig godt. De der to. Det er sådan, at jeg bare sauser. I går andre der, nope. Ja, og heller ikke miste det. Nope. Den er bare sådan. Jeg er bare råd, altså. Fy for satan. Nå, men. Det var bare lige farmen. Det var en lidt kort film, men. Jeg har ikke noget at lave, altså. Jeg skal snart. Okay. Jeg er ikke færdig med video. Den er ikke færdig overhovedet. Ikke færdig. Jeg skal lige sove, og så skal vi ud og tjene noget. Nå, håber jeg nyder videoen. Bye bye. Håber I nu videoen, og ikke spurgte frem eller noget, reklamerne, det må I da gerne, men håber I nu den. Bye. Bye.